Så skal vi til årets tømmer 2014, og der er ingen tvivl om, at tømmer, de spænder vidt. Det er alt fra nybyggeri til renovationsarbejde, det er udestuer og carport og vægge og alt muligt andet. Og nu har jeg fortalt meget om min lejlighed, og jeg skal nok forstå, at jeg får flere vittigheder lige nu, men der er faktisk en, som fortalte mig, at for ham så var det bedste ved hans arbejde, det var friheden, når han sad og på et tag og havde lavet arbejde. Det var godt vejr, sad udenfor og nød sin madpakke. Og til at overrække prisen årets tømmer 2014 kommer her Flemming Kihar fra Optimera og direktør i Dansk Byggeri, Michael H. Nielsen. God aften. Jamen, jeg er stolt og glad for at kunne præsentere årets tømmer 2014. Se, det har været nogle hårde år at være tømmer de seneste år, eller hvad? Men ser det ikke ud som om, at det er ved at lysne lidt. Undervejs der er det faglighed og ansvarlighed, som har været de bærende elementer. Og det er selvfølgelig også dem, der har sluppet bedst igennem de hårde år. Det er jo gennem det at skabe tillid og kundetilfredshed, at man skaber en fornuftig forretning. Så jeg vil opfordre alle til fortsat at holde fanen højt, og det er jo det, vi hylder her i aften. Så skal vi som leverandører gøre vores ypperste for at støtte jer i jeres proces. Ja, jeg vil også godt sige et par ord. Jeg synes, det er fantastisk at være til stede her i aften. Jeg synes, det er rigtig godt, at byggehåndværket langt om længe får introduceret en Oscar-uddeling, at vi kan hædre os selv, at vi kan hædre det gode håndværk. Det synes jeg lige, vi skal give os selv en rigtig stor applaus for. Kom så her. Kom så. Og en tak til anmeldt håndværker, som gør det her muligt. Jeg har fulgt Mads og Peter igennem rigtig mange år, for de startede Bygge og Bolig. Giv også lige dem en hånd. Kom. Godt. Vi skal nominere årets tømmer, og de nominerede er... Årets tømmer præsenteres i samarbejde med Optimera. De nominerede er... Erbyg. Egon Olsen og søn. Snekkerfirmaet Gutmann Service. Tømmer Clausen. Tømmerfirmaet Michael Andersen. Og vinderen er... Årets tømmer 2014. Egon Olsen og søn AS. I tre generationer har Egon Olsen og søn servicerede glade kunder. Juryen har bemærket de flotte anmeldelser og medarbejdernes meget positive opbakning til anmeldhåndværker.dk. Tag godt imod årets tømrer 2014. Her kommer Michael Hoff. Det er jo næsten rutine i pølseenden, så der er jo blevet sagt en hel masse ting, jo, så... Tæt på. Ja, tæt på. Så tæt på. Ja. København er i dag. Ja. Det er selvfølgelig godt at have lov at takke vores ven, som har gjort det her store arbejde. Den har vi hørt før, men det er jo deres gode håndværk, som gør, at kunderne bliver tilfredse, og de gider bruge tid på at anmelde os. Så, og så har vi jo en stor tak til vores team, der sidder op, konduktørerne og kontorholdet. Ja, og så tak til anmeldt håndværker for det fine arrangement. Det har været en stor fornøjelse.